Bakker op! Hvem kommer til oplister? Vi er alle visterne så barn! Osterbarn! De vender sig op og et bakker! Og 1, 2, 3, så er de væk i sæk med en riskonfekt med en hæk i Holbæk! Nu var man næsten noget. Julenæsten. Tæt i ring. Og det står om næsten tæt i ring. Har du fået